Pave, siellä on se mitä se Disneyland. Oh yeah, Little Bear Small Bear. Oh yeah, Disneyland. Pave, siellä on se mitä se Disneyland. Nee. Oh. Ja, we gaan to McDonald's. Hvad siger du til det her hotel, far? Den koster godt nok 10.700. Ah, ingen problem. Oj, der er fribar. Hvad siger du til det her hotel, far? Den koster godt nok 10.700. Skal jeg betale for det? Hvor fuck ligger McDonald's henne? Åh, oh, hvor jeg dog glæder mig til, at vi skal ned og slikke sol. Hvem glæder sig til at slikke sol? Ja, yeah, kom nu ind og sige ja. Yeah! Ja! Åh, hvor jeg dog glæder mig til... Vent lige et øjeblik. Hvorfor fanden tager vi sydpå, når der er varmere i Danmark? Emma, for helvede! Hvornår har det nogensinde været mit skyld? Jo. Yep. Så er vi på vej. Du tager pis på mig. Den... Hvad? Er du seriøs lige nu? Vi skal være ved lufthavnen om en time. Wow, kan man ikke finde ud af at køre? Hold din kæft, mand. Men, hvad er det? Åh, oh, hvor jeg dog elsker at spille basketball med min far. Jeg elsker at spille med kugler. Prøv at se, far, der er hotellet. Wow! Ja, vi er faret vild. Jeg vidste, vi skulle have taget kort med. Christian, jeg har en kompas. Vi skal den vej. Kom så, for helvede! Men er navigation. Oh, come on! Ja, far, så skal vi have pakket. Jeg tænker, at jeg tager et håndklæde med. Og så tænker jeg også, at jeg i hvert fald skal have en tandbørste med. Christian! Ja? Du skal huske din tandpasta. Nå ja, det er jo rigtigt. Mm. Jeg kan jo ikke børste tænder uden min tandpasta, det er rigtigt. Nej. Nej, Christian. Nej. Den går fandme ikke! Okay, vi skal i hvert fald have P med, fordi det, hvem kan tage på ferie uden P? Og skrald, det skal vi også have med. Og så skal vi også have Pokémon med, ja. Og til flyveturen. Og så skal vi selvfølgelig også have en æbe med. Det var alt for denne video, drenge og piger. Jeg håber virkelig, I nød videoen. Hvis I gjorde, så husk endelig at smide videoen et like. I må meget gerne gå ned i beskrivelsen og tjekke min Instagram, Facebook og Twitch. Der vil også være et link til Emmas video, som tak for, at hun har hjulpet med. Og så har det også været rigtig fedt at have min far med på kanalen igen. Jeg håber, I synes om hans præstation. Men ellers så ses vi selvfølgelig igen på onsdag. Er der noget, I gerne vil sige, inden vi slutter? Jeg savner dig! Du siger ikke så meget, Emma. Har du ikke noget at sige? Sig nu! Har det været så kedeligt? Ja. Nå. Alle dem der små børn... Vent for alt! Alle dem der små børn... Ja, Disneyland! Jeg kan ikke spille med ham der, så jeg skal have 5% mere. Forblik. Yes! It wasn't supposed to start that at all. No. Se far, der er hotellet! Wow! Du skal huske din tandpasta! You again, you're quite sweet. Du skal huske din tandpasta!